Jeg har fået en cinnamon challenge. Kanel. Høgeborg. Ja. Biograf. Så vi bare tage det. Ja, det er en ordentlig. Er det koldt? Ja. Mm. Okay. Det er klart. Må vi lige se dine tænder? Smil. Ja, det var det for i dag. Fy for helvede! Prøv at se her. Øj, det er ulækkert. Nå, vi ses Andreas. Vi ses YouTube subscribers. Please subscribe, kommenter. Sæt nogle videosvar, så laver en Ask Me. Og ja, tak fordi I så med. Hej.